Chili Barto, yes. Jeg er en følelse i mine knogler. Den bliver elektrisk, når en bølge tænder den. Og hvis du vil have det i min sjæl, bare åben. Jeg har bare hørt, at de blev wiped alle gange, men altså det så kan han jo heller ikke huske det vel. Det må han jo altså, det kan man jo godt sige, når nu der er spændende på at sidde og komme brager den, men altså, bare... Jeg fik det kun sådan 16, det. Hvad siger du? Ja, det Jeg kan fik sådan kun 16 og 0 døde. Det var da ikke så slemt. Jo, det er derfor, så kom brager den. Travlt heroppe i dag. Lyset er gået. Ej, han skyder jer. Og jeg får dig tæt på mig. Når vi flytter nøglerne og flytter til dig. Jeg siger, det en god følelse kan stige til mig. Kom nu af de ting, det burde kærke. Men du sagde, det kan I stoppe nu til? Bare det sande, kan I stoppe nu til? Det der? Altså, Der kalder smut nu med dig, mand. Jo, Der kalder på dig. luk min dør. Der kalder på dig. Luk døren. Luk døren. døren. Vil du Luk være døren, stille? Luk døren. Luk din Stille. dør. Stille. Hvad er det gør, Rolf? Okay, vi kan godt slå fred. Vi kan godt slå fred. Vi kan godt slå fred. Hvad er det gør, Rolf? Fred! Nej, det skete bare ikke. Er det egentlig de samme priser som Fucking wiped din svens, mand. Ja, nice. Det er du skal Citrix 2 gange. Fedt. Fedt. Gemmer dig ligesom i går med din fucking lille tegning, mand. Skal med mig. Hvad hedder du? Må jeg gætte? Ja. Mm, Nej, den er tæt på. tæt på. NASA. N-A. Ja, det er det ikke næse. Det er NASA. Nå, så der? for satan, så kender jeg ham ikke. Jeg troede, det var NASA, ligesom det der rumskibfirma, eller hvad det er. Altså! Hvorfor må du vinde? Nej! Men det kan godt være, at jeg på et tidspunkt går på damejagt, fordi jeg har jo de der 3 kærester. Den ene side af kørestol er dement, og de 2 andre, de er 77 år, så når de fylder 81, så gider jeg sgu ikke rigtig det med. Så kan det godt være, at jeg går på damejagt.